Ugens kamp i Premier League, uden tvivl kampen mellem Manchester City og Tottenham, og efter sidste uges klare nederlag til Everton, så undrer det i hvert fald mig en lille smule, at City stadigvæk er så store favoritter hos oddsætterne. Hvordan ser du ud i den her kamp? Ja, det undrer også mig, fordi man kan vel dårligt finde et bedre tidspunkt at ankomme til Etihad som gæstende hold, og et hold, der drømmer om at spille mere om mesterskabet. Og et værre hold at møde end Tottenham. Og et værre hold end Tottenham, der er i så exceptionelt god form. Så jeg er enig, det er måske skævret en smule, det billede der. Et voldsomt kollaps. Jeg kan ikke huske at se et Guardiola-hold kollapse, som det skete i anden halvleg mod Everton senere. Eller Guardiola kollapse, som han gjorde. Eller Guardiola kollapse, nej. Så, og de har en målmand, som virker som om, at du skal bare sparke på mål. Så går den ind i øjeblikket, Claudio Bravo. Så det er rigtig, rigtig tungt for Manchester City, som jo i virkeligheden også har meldt sig selv ud. Det har han jo sagt, Guardiola. Vi er ikke med i titelkampen mere. Spørgsmålet er, hvor langt de kommer efter. Jeg tror, de kommer i store problemer hjemme mod Tottenham. Jeg spiller en halvgardering, der hedder X2. Jeg hopper også med på Tottenham-vognen. De vandt, som vi skal huske, den omvendte kamp 2-0 hjemme på White Hart Lane. De vandt faktisk også på Etihad tilbage i februar, da de spillede i sidste sæson. Og ja, det rene trussel er rigtig, rigtig godt betalt. Jeg garderer den lidt med sådan et draw no bet, så skulle de spille udgjort, så er der altså penge tilbage. Jeg har valgt ikke at spekulere i, hvad City kommer til at foretage sig, fordi de er så svingende. Og bare spekulere på, at Tottenham kommer til at score mindst to gange. De er dødsens farlige i øjeblikket. De har scoret mindst to mål i deres seneste 7 kampe. De har scoret mindst to mål i de seneste 3 mod Manchester City. Var City fuldstændig overlegne i den omvendte kamp, og er så brandvarme i øjeblikket. Mindst 2 kasser. Mindst 2 kasser af Tottenham, og vi tror altså på, at Tottenham de får i hvert fald point, måske endda alle 3 med hjem oppe fra Manchester. Ugens kamp fra Premier League, City på Tottenham.